Nu skal vi så se, hvordan Katrine hun bor. Hej Katrine! Jeg vil ønske jer. Men det var min gave! Hvor? Du står på den. Hvad er det? Det er gave til min mamma. Hej! Nå. Hej Katrine. Tak fordi. Hvad æder du? Jeg æder bryg. Hvad er det for net? Kan du pege? Så er det der. Så er det der. Smager det godt? Katrine hun æder meget slik. Vi har Haribo Click Mix. Det smager godt, det er min. Så har vi noget, lakridskonfekt. Og Malaco skumsvampe. Er det ikke det, der står? Chokolade. Med chokolade. Og Malaco karamelgum. Og Katrine, hun er på... Gå lige op. Hestedattet, wii! Og mamma er gang i dag. Det er Katrines hest. På væggen. Kæmpe stolte. Prøv at sætte op siden af. Jeg kan ikke lige nu. Hey. Kan du? Hey. Jamen, så fint. Okay. Sofie, nu vandrer så over et minut. Det vil jeg. Jo. Ja. Når man står. Du bliver for grim hun på i dag. Det er Katrine. Jeg synes, det er flot. Ja, hej Ender. Jeg kan ikke finde ud af